historie om en dreng, der hedder Frank. Han er 7 år, bor i Thailand, og hans arbejdsdag er lang. Tidligere på morgen, og nok meget sent i seng. Skøn han har en dreng. Hvem går Frank alene ned? Gennem tårnekrat og tisser til et bådflodsmad. Vandet det er mørkt og koldt, men familien har gæld. Så han dykker efter perler, og han viste uden held. Kommer så op, Peter? Ja, så kommer op til. At de har et rummeligt bord, sur, de lægger ned og stress. Du er alt, hvad du skal bruge. Du har tøj og flæskesteg. Du spørger i verden, hvad vi ønsker i vores leg. Frank har ingen far mere, og hans mor er meget syg. Inden for by. Står der på kilo, en lang i alt svær. Og pusser sko på hele folket på følgebare tæer. Og når det så er weekend, får en ingen lørdagsslik. Du får ikke noget, nej. Frank, han er den yngste. Yes, okay. Vi skal lige have 10. 1, 2, 10. Vi skal have 10 blok. Vi skal have 10. Vi skal have 10. Nej, vi skal lige have 10. Vi går op i det her. 10 mand. Ja, vi skal lige have 10. Hey, vi skal have 10. Han er ensemble. 1, 2, 3, 4. Vi vil have lørdagsslik. Vi skal have et søskenflok på 10. Vi er i gang med kvang. Kom nu ind i kamp. Okay, jeg er med. Du holder. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Toga, han er kvang, og alle de andre, I er søskende. Vi skal tage billeder. Jeg har fået den op. Ja, jeg prøver, vi skal lige have den her. Har vi 2, 4, 6, 8, 9, 10. Sådan, Sander. Det er lim. Toga, ryk lidt med ind i billedet. Toga ind i billedet. Ja, nu er I 11. Nu kan I. Kvang, han er den mindste af søskende flokke. Så jeg har for aftensmad for dagen og for fint. Der er vågen det kan ofte være svært. For Kvang har købt en tur, som de skipper til. Hvor Kvang har lagt de små i seng. Er han selv så blevet sin straf. Men han må afsted til byen igen, selvom det er blevet